Kombinatorik går ud på, hvor mange måder, hvorpå man kan vælge et antal objekter ud af et større antal objekter. Hvis der eksempelvis er 9 forskellige frugter, og man skal vælge 3 ud af dem, hvor mange kombinationer kan der så være? Først bliver man med at udregne, hvor mange muligheder der er, vil jeg sige, der først er 9 muligheder, derefter 8 og det sidste 7, det giver 504 muligheder. Derefter vil man udregne, hvor mange måder, hvorpå man kan bytte rundt på de 3 frugter, hvilket først er 3, derefter 2 og 1, og der giver der 6 måder. Man vil så dividere mulighederne med måderne, og så derved får man det antal af kombinationer, der er. Fakultet er et begreb, man bruger til lettere at udregne kombinationer. N udråbstegn vil sige, at man tager 1 gange 2 gange 3 op til tallet n. Det kan man bruge, når man udregner kombinationer, da ved vores regnestykke vil man tilføje 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1 på over brøkstregen og under brøkstregen. Da man der vil kunne sige, fakulteten er 9 over fakulteten er 3 gange fakulteten er 5. Det vil også kunne skrives som fakulteten er 9 over fakulteten er 3 gange 8 minus 3 fakultet. Det kan så sættes ind i et generelt udtryk, som n-fakultet over r-fakultet gange n minus r-fakultet, hvor n er antallet af muligheder, og r er antallet af succeser. De skrives også som k parentes n, r eller 9. Ja. Ved binominalfordelinger er der 2 udfald, enten succes eller fiasko. Sandsynligheden for succes og fiasko er ens ved alle gentagelser af forsøget, og udfaldene af forsøget er uafhængige af tidligere gentagelser. Der er sammenhæng mellem sandsynligheden for succes, som skrives som p, at sandsynligheden for f skrives som 1 minus p. Hvis man eksempelvis kaster en terning 7 gange, hvad vil sandsynligheden for at slå 3 sekser så være? Her er det samlede antal 7, hvilket lige med n, og r er antallet af succeser, jeg har slået, der er 3. Sandsynligheden for succes er 1/6, mens sandsynligheden for f er 5/6. Først med udregne sandsynligheden for en succesfuld serie, hvilket for eksempel kan være 4 fiaskoer og 3 succeser, hvilket vil være 5/6 i fjerde gange 1/6 i tredje. Det vil være det samme som at skrive p i ærte, som er sandsynligheden for en succes i opløft i r, der er det samme som 1/6 i tredje. Og 5/6 i fjerde vil være det samme som at skrive 1 minus p, der er en fiasko, opløft i n minus r, hvilket er 7 minus 3, der er 4. Derefter vil man udregne antallet af kombinationer. Det vil man gøre ved at bruge af fakultet, og derfor skrive fakultet 7 over fakultet 3 gange 7 minus 3 fakultet, hvilket er lige med 35. Men derfor for at sandsynligheden for 3 succeser vil være lige med 5/6 i fjerde gange 1/6 i tredje gange 35, hvilket er lige med 7,8%. Når man samler de generelle udtryk ved generelt udtryk for hele formlen være, at sandsynligheden for r er lige med k parentes n, r gange p i ærte gange e minus p opløft i n i ærte. Her er et eksempel på en binominaltest. Ud fra en stikprøve på 1000 mennesker svarer 30% ja til at tro på aliens, og i en senere meningsmåling svarer 25% ja. Her vil nulhypotesen være, at mængden, som tror på aliens, ikke har ændret sig. Binominaltesten kan bruges til at undersøge, hvorvidt dette udsagn er rigtigt. Og med et signifikansniveau på 5% skal man nu undersøge, hvorvidt de 25% ligger inde i en af de 2 kritiske mængder, og hvis det er tilfældet, vil det være nødvendigt at forkaste nulhypotesen, eller om den ligger i den accepterede mængde, hvilket er de 95%. Hvor de 25% ligger på bionalfordelingen udregnes ved at bruge udtrykket binom CDF, der udregner
alle de akkumulerede sandsynligheder fra 0 til det pågældende tal. Ja. Her vil man først skrive det samlede tal, hvilket er 1000. Det er 1000 i alt. Derefter sandsynligheden for nulhypotesen, hvilket er 0,3. Og til sidst det antal, som svarer ja i den sidste meningsmåling, hvilket er 250. I programmet som det Inspire kan det så udregnes, at det vil give 0,00026, hvilket er lige med 0,26%, hvilket helt klart ligger ude i den kritiske mængde. Og det betyder så, at nulhypotesen må forkastes, og det vides nu ikke, hvor mange der vil svare ja til at tro på aliens i en undersøgelse. Så